God dag og velkommen til Game Reactor Spillestrøm, hvor vi er hoppet op af poolen for at snakke om det bedste foråret, der gik, eller halvåret, der gik. Mit navn er Kittel Skotte, og for mig sidder Magnus Roth Andersen. Jeg er oppe af poolen nu. Det er godt, det er godt. Ja. Baderingen er væk fra livet. Og jeg ved det ikke, svømmingerne er blevet taget af. Ja, det er så lige godt. I dagens anledning. Kloerne er skyllet væk. Ja, præcis. Skal vi droppe skalkeskjulet lidt? Ja, det kan vi sagtens. Ja, fordi at vi optager det her noget tid før. Vi har faktisk lige rappet optagelsen af det afsnit, I hørte for 2 år siden. Ja. Vi skriver i dag den 27. juni, men det forholder sig jo begge to sådan, at vi er jo travle familiefædre, som går på noget velfortjent sommerferie. Præcis. Så på det her tidspunkt, hvor I hører det her, der er vi inde i midten af juli. Ja, og så er vi faktisk i poolen. Og der er vi nemlig i poolen. Ja, lige nu. vi er overhovedet ikke hoppet op. Nej, men jeg vil også sige, lige nu, ikke? Lad os sige, klokken den er lidt over 1, ikke? Ja. Jeg har en skid på nu. Ja. Det har jeg. Jeg har drukket, der er perlende rosé i mit glas. Og det er lige meget om det er bare børnene, der tuller rundt. Altså ude på terrassen, der sidder jeg med min 3DS XL i hånden og er lidt fuld. Det lyder det hele lækkert. Jeg er ved Vesterhavet. Er du fuld på det her tidspunkt, tror du? Jeg har i hvert fald fået lidt drik. Du har fået en fadøl. Det har jeg i hvert fald fået. Ja, jeg sidder på Vesterhavet, ved Vesterhavet i et sommerhus, vi har lejet. Og så, nej, hvor dejligt. Så kan jeg lige have fået en øl. Har I lejet et sommerhus ved Vesterhavet? Ja. Hvad skulle I give? 11.000 for nu. Det er også mange penge. Ja, det er dyrt at holde ferie i Danmark. Ja, det er rigtigt. Ja, så kan man tage til Sydeuropa eller et eller andet mega fedt hus til det halve nærmest. Ej, det er måske også overdrevet. Vi skal ikke noget. Altså vi skal jo strike out på en række ekskursioner, som jo også er dyrt. Og komme ind på den blå planet 4 mennesker, det er jo lige pludselig 700 kroner, ikke? Vi skal til sådan noget X-Jump, som er sådan en trampolinland, der ligger i Hundested eller sådan noget. Og vi skal i Knuthenborg Safari Park. Og, det er heller ikke billigt. Nej. Med overnatning? Har overvejet overnatning. Ja. Men det er også en dyr fornøjelse. 11.000 for en uge ved Vesterhavet, ikke? Jeg tror, at hvis vi skulle overnatte i Knuthenborg Safari Park og ind med os 4, fordi de tæller jo ikke bil. Det er jo per voksen og per barn. Så tror jeg, vi kan give sådan noget 1.500 eller sådan noget, som her også er. Jeg vil sige, jeg har overnattet 2 gange. Tigerhytterne og elefanthytterne. Det er en skidegod oplevelse. Ja, selvfølgelig. Så står man der på... Jeg stod der med elefanthytten, og så havde vi sådan et safari-telt, og så en lille terrasse, og så stod jeg der lidt oppe i højden, og vi havde købt den der grillpakke, så stod jeg der og grillede på den der el. Og måske vigtigst, der har du også drukket fadøl. Der havde jeg drukket fadøl, ja. Så stod jeg med en øl og grill, og elefanter ude til højre, og solen der skinnede, altså... Det kan noget. Det var sgu dejligt. Men jeg ved ikke, det kan også være, at min familie er jo sådan min familie er jo sådan, der har huse. Ja. Så det er jo, om vi kan gribe et af husene, der er tilgængelige. Ja. Det er så sådan, at der er... Min far har en nogle huse, og jeg må ikke være i nogen af dem med mine børn, fordi han er bange for, at enten er tingene dyre, eller også er de billige, men har skyhøj affektionsværdi. Ja. Og det er en dårlig kombi for en dreng på 1,5, som piller ved alting, og så når man siger, Arthur, du skal lægge den der ned, så smiler han og smadrer det. Ja. Så det er ligesom sådan... Så jeg tror måske, vi tager på dagsudflugter, og så ser vi, hvor meget vi kan holde ud, ikke? Jeg vil gerne have haft en uge i Vesterhavet. Ja, det glæder jeg mig også til. Ja, det kan jeg forstå. Hvorom alting er, så er vi et par fadøl nede og en cocktail der. Jeg kan også mærke, jeg vil gerne være fuld lige nu. Ja. Altså. Jeg vil gerne have en gin tonic. Hvis du sagde til mig, skal vi lave en gin tonic nu, så vil jeg sige ja. Og klokken er 11:15. Ja. Det kan være, at vi skal begynde at indføre det til... Det mørke spiral. Ja. På et tidspunkt kunne vi godt lave en Spilstrøm After Dark, hvor vi får en lille skid på. Det kunne man sagtens gøre. Ja, så kommer jeg til at sige grimme ting om FromSoft, og sådan i mere end jeg i forvejen. Banekassen bliver fyldt fuldstændig op. Præcis, Apple hiver også af igen, og det bliver noget lort, ja. Og jeg skal jo sådan, apropos, jeg skal jo faktisk på, jeg skal på min årlige Roskilde Festival-tur. Det skal du, ja. Næste uge. Glæder du dig? Ja, det gør jeg. Og der tror jeg også, jeg godt kan leve, der bliver mere end bare lige en lille. Det er fadøl. Det er fadøl, og det er sure drinks, og det er... Ja, rigtig mange sure drinks. Ja, naturvin over i voksenområdet. Likørbæltet bliver bundet stramt som en bandolier, hvor der lige, hvis der er nogen, der snakker lidt for højt, så kommer du over, så sætter du en underbærker foran dem, ikke? Det bliver lækkert. Ja. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Jeg gav min fætter, som er blevet student, i et likørbælte. Du ved, det der røde hvor det jo ikke bare underbærker bæltet, men med mange af de der...
du kan aldrig navnene på dem, men det er nemlig små, sure ting, ikke? Ja. Så der er også en små blå, værsgo. Der er også en jæger, værsgo, og en lille underværker, ikke? Og så har du det, apropos som den der bandolier hen over lidt Red Dead-agtig, ikke? Og det er jo en forfærdelig gave at give, ikke? Fordi der er så meget ulækker sprut. Ja, det er alt sammen klamt. Ja, det er virkelig alt sammen ulækkert. Ja. Det er når du går ind i et stort supermarked som Menu, og der er ligesom, så er der alkohol, altså sådan rigtig sprit, ikke? Ja. Og så drejer du din periferi 30 grader, og så er der teenage-sprutafdeling, hvor at de små sure og fiskefjæs, fiskefjæs og hvad hedder det, alle de der som ligner, som har sådan nogle bolsje, sådan lidt tomsagtige, alt det er der, ikke? Slik blandet med sprut. Ja, præcis, ikke? Som er dem der er 16 eller 15 måske i dag, det er dem, de skal drikke. Det er lige barndommen og voksenlivet, der hiver i hver side af det. Og jeg går så over, og så tager jeg en dejlig flaske lambrusco. Nej, altså. Så det er, vi er fulde på det tidspunkt. Vi er oppe af poolen. Vi hygger os i solen. Vi sniger lidt gaming ind, hister her. Men jeg tror, vi godt begge to kan blive enige om, at grunden til, at vi er i sommerens sol, det er fordi, at spilbranchen stadigvæk lidt endnu går på sommerferie primært på samme måde, som vi gør. Og det vil sige, at juli er et rigtig godt tidspunkt at tage lidt stik af, hvad der er kommet. Ja. Før at man igen skal se frem, når du når til august, hvor vi igen kommer til at få travlt. Så det er det, vi skal i den her episode. Vi skal kigge lidt tilbage på det første. Men før vi gør det, så skal vi lige takke nogen. Ja, Danish Xbox League. Ja. Nintendo Switch Plus Next Gen. Nintendo Danmark Switch Plus Next Gen. Jeg har lang tid siden, at du har klokket i. Men det er fordi, jeg ikke har mine noter foran mig. Jeg har nogle andre nu. Ja, præcis. Og Danish Xbox League sagde PlayStation 5 Danmark. Ja. Tak, fordi vi gerne må bruge jeres grupper til at reklamere for vores udsendelse. Ja. Og med det, så synes jeg, at vi har jo udvalgt 3 spil. Det er sandt, ja. Hver, som vi gerne lige vil fremhæve fra første halvår. Og sådan lige husk på, når vi kommer frem til den her uundgåelige Game of the Year snak om et halvt års tid, så har vi også dem her lige i baghovedet. Det er også godt at huske på nogle af de spil, der kommer lidt tidligere på året, så vi ikke glemmer dem. Ja, helt sikkert. Når vi snakker Game of the Year. Vil du lægge ud med... Jeg kan godt lægge fra. Jeg bliver nødt til at sige til at starte med, at jeg gik jo tilbage måden, hvorpå at jeg har jo 2 ting, som 2 værktøjer, jeg bruger, som er smarte for mig. Det ene værktøj, det er bare at gå ind og kigge på alle de vores anmeldelser og gennemgå dem. Ja. Fordi selvfølgelig i kraft af det vi laver, både du og jeg, så mange af de spil, vi spiller, det kommer der noget ud af. Så de ligger jo katalogiseret på sitet. Ja. Og så har jeg en note på, som jeg har inde i en mappe på min computer, på min telefon, som hedder Spil, jeg har spillet. Ja. Og der kan jeg se her, at jeg har spillet rigtig mange spil. Der er rigtig mange ting, som jeg bare lige har kastet noget tid efter og har gennemført. Og ved at kigge på dem, så er der selvfølgelig kommet 3 afsted. Men jeg vil lige sige til at starte med, at 2 af mine er ikke færdige. Okay, ja. Men det er måske okay. Men det tænker jeg er fint nok et eller andet sted. Ja, fordi når vi når til Game of the Year, så bliver det sådan lidt mere formelt. Ja. Og så kan vi jo godt snakke om spil, som vi har nyt, men vi kan ikke have dem med i vores vidunderlige bracket, og de vil heller ikke være med på sitet i afstemninger. Det. Men det her tror jeg er et godt format til det. Ja. Jeg kan næsten gætte, hvad det er for nogen. Ja, det tænker jeg også, du kan. Jeg har sat den ene lidt i parentes, netop hvis det nu var sådan, at der var en følelse af, at 2 early access ting, at det var lige lovligt for meget. Men lad os starte et sted, og jeg vil gerne starte lynhurtigt med lige at komme med endnu en lille... Jeg synes ikke, at det har været et synderligt godt spilår indtil videre. Det er ikke, fordi der ikke har været spil, jeg har nyt, men jeg synes godt nok, der er meget få, jeg vil give 8 eller derover, hvor der er rigtig mange ting, som er faldet ind under den her sådan... Måske ikke skuffende, men mere sådan, det var fint nok. Så dem kan man jo tage i flæng som Persona 3 Reload, Pacific Drive, Grand Blue Fantasy Relink, Tales of Kensara Sao, Avatar Frontiers of Pandora, det har jeg så spillet nu, Hellblade 2. Det er ikke skuffende som sådan, jeg siger bare ikke, at det er ikke noget, der vil blive hos mig, for ligesom mange spillene i sidste år vil blive hos mig lang tid. Hi-Fi Rush, Still Wakes the Deep. Så der var sådan, der mangler de der absolute banger. Det kan være, de kommer senere på året. Men blandt dem, så synes jeg, vi skal starte med Hades 2. Har du den også?
Nej, for jeg har ikke taget nogen early access. Men jeg har Hades 2 med, og det er fordi, at det synes jeg, der er en rigtig god grund til, det er, at Hades 2 kunne man næsten med til at betragte som noget, der ligner færdigt. Der mangler indhold, det er klart, men hvis der er noget, som gør sig gældende for begge de 2 early access ting, som jeg har valgt, så er det, at det core gameplay loop, som du kaster dig ud i, det er allerede så finpoleret og fungerer så godt, så den primære underholdningsværdi, som spillet sigter efter at give dig, den er allerede intakt. Ja. Og den kan kun blive polstret eller fedtet yderligere til ved at bygge noget rundt om den i forvejen solide kerne. Og jeg tror for rigtig mange, som udforsker early access-spil, så er det tit kernen, der skal have arbejde. Hvor der er rigtig meget indhold, men så er der for eksempel centrale mekanikker, eller build variety, eller sådan world design, eller mange forskellige andre aspekter, der har brug for den kærlighed, der skal til i et early access window. Men Hades 2 er, i kraft af, at det ligner Hades rigtig meget, er allerede sådan et velaccentueret, strategisk konstrueret og smukt lavet spil, som er anbefalelsesværdigt for næsten alle. Og for næsten alle synsvinkler. Storytelling, mekanisk sådan struktur og ramme, combat variety, meta progression. Der er så mange ting, som Hades 2 gør så godt. At den eneste ting, man skal komme sig ovenpå, det er, hvis man er en stor Hades-fan, at man får godt nok serveret mere af samme skuffe. I en sequel, på sådan en sequel-måde, som er mere direkte, end vi måske er vant til, med nogle ting, om ikke andet. Men jeg elsker Hades 2 rigtig meget allerede, selvom at der også lige til starten var lidt overvældet, tror jeg, over hvor Hadeset det er. Så må man jo også et eller andet sted til sidst give efter, og så se, når man, jeg nyder bare det her så meget. Jeg har 40 timer Hades 2. Jeg har gennemført begge veje en række forskellige gange, og jeg har unlocket næsten alt, der er. Jeg er meget, meget glad for det. Jeg tror, at jeg er meget enig med mange af de ting, du siger. Jeg kan godt mærke min egen følelse med spillet, fordi Hades var sådan en lyn i en flaske for mig, og også fordi jeg ikke, før Hades, der havde jeg ikke rigtig nyt en roguelite før. Og lige pludselig, og jeg tænkte sådan, jeg havde egentlig gik ind i Hades med sådan en, roguelites er måske ikke rigtigt for mig, og så spillede jeg det her spil, og var sådan, det er totalt noget for mig, ikke? Og var så opslugt af det spil, så derfor så tror jeg også, at jeg måske sådan, den følelse har spillet bare svært ved at give mig, fordi at det var en sådan særlig tid og sted følelse med det her spil. Men med det sagt, og så kan jeg mærke, at på den måde er jeg ikke sådan helt grebet af det på samme måde, netop fordi, som du er inde på, det minder så meget i sin core feel, som og jeg tror også, det er også en kritik. Ja. Det er en kritik, synes jeg. Så kan man jo så, alt efter hvilken dag det er, og hvordan dit humør er, og hvordan du selv er indrettet, kan man jo finde ud af, hvor meget en kritik det er. Ja. Men det er en kritik, at jeg synes, at spillet genbruger lidt for mange kerneelementer, som det ikke behøvede at genbruge. For eksempel sådan noget som farve- og UI-elementer. Ja, det er rigtigt. Jeg synes, at fra et storytelling-mæssigt synspunkt, så har det ikke helt samme pondus, som er det der med, at Melania, eller hvad hun hedder, Melenues grund til at forsøge at undslippe, er ikke lige så godt forankret i dig, som Zagreus' grund til at ville undslippe. Det skal så også siges jo, at jeg spillede jo det første Hades, da det var færdigt. Jamen det gør jeg også. Ja, og jeg spiller Hades 2 nu, hvor det er ufærdigt. Så det har selvfølgelig også en... Det har selvfølgelig også noget, jeg skulle have sagt. Ja, præcis. Det kan godt være, den samlede pakke ender med at være... Og jeg kan godt mærke, at der er også et eller andet i mig. Jeg har lagt det en lille smule på hylden. Jeg er ikke helt færdig med det. Jeg kan godt mærke, at der er et eller andet ved dets ufærdige natur. Jeg spiller ikke særlig meget early access. Nej. Der er noget ved dets ufærdige natur, som skuer lidt med mig, det der med, at jeg ikke ville kunne tage den hele vejen til enden. Det forstår jeg også godt. Men på den anden side har jeg så valgt at sige, nu har jeg lagt lidt frem, og så kommer jeg nok lidt tilbage til det. Ja, det er jo kun Path 1, der er færdig. Path 2 har jo kun 2 bosser lige nu. Til synligheden ud af 4, hvis det skal give mening. Ikke? Ja, det er 4-4, ja. Så, men jeg synes også, det fungerer bare skide godt. Og mere Hades er virkelig ikke nogen dårlige ting. Men jeg tror også, at min pointe med det der med, og så lige at preface, eller lige komme med en disclaimer til start med os, Hades 2 er også med af mangel på, synes jeg, at de spil, som udkom færdige, som resonerede med mig på samme måde.
Skal jeg tage mit første? Det synes jeg. Jamen, ligesom dig, så tror jeg også, at de sådan... Når vi snakker helt sådan centrale AAA-titler, så synes jeg også, det har været lidt mere magert. Ja. Nu, som du var inde på, så optager vi den 27. juni. Jeg ville nok, hvis du havde spurgt mig om en måned, have sagt Shadow of the Earth Tree. Det er godt på vej til at være det. Men så er spørgsmålet, jeg ved godt, at det her det er jo uformelt. Ja. Men det er en expansion. Ja. Og det ved jeg bare ikke. Den kan vi vel godt have med også i vores årets spil, kan vi ikke det? Nej, det kan vi ikke. Kan vi ikke det? Nej, det kan vi ikke. Her på Spilstrøm? Nå, her på Spilstrøm? Jo. Det var mere bare i forhold til sådan, når man kigger på sådan formelle størrelser, at den kan ikke vinde Game Awards Game of the Year. Kan den ikke det? Nå, Nej. okay. Det tror jeg godt, DLC. Nej, fordi du kan ikke købe det standalone. Okay. Du skal eje noget andet det er for... det er en regel, der er med... Ja, fordi vi havde jo også noget, der hed bedste DLC eller udvidelse i noget tid. Okay. Men jeg tror, der hvor jeg har bevæget mig hen i min holdning til, det er, at jeg anser et eller andet sted det kan jeg også godt forstå. Separate udvidelser som deres egne ting. Og det er sådan, når jeg selv sidder og laver min liste over mine yndlingsspil, så vil den bare optræde og som på sagt, linje med... det er også en uformel setting, det her. Ja. Så, men jeg vil så også sige, at jeg har i optagende stund kun lagt cirka 10 timer i det, så jeg synes, det er for tidligt at lægge men det på bordet. Men du kan mærke? Jeg kan mærke det. Jeg er jo så nok, hvad der vil sige, en tredjedel af timerne inde i det, og jeg synes klart, det er blandt de 3 bedste oplevelser, jeg har haft med et spil i år. Men også måske, jeg siger ikke, at Shadow of the Earth Tree har nogle problemer, eller det er slet ikke det, jeg prøver at talesætte, men det er jo også måske i kraft af, at der ikke ligger den der Tears of the Kingdom, Baldur's Gate, klart, Alan Wake 2, den der, hvor du bare ved til at starte med, den her for mig, det er så op i toppen. Ja, men man kan så også sige med, altså Elden Ring er jo et af mine 3 yndlingsspil fra de sidste... Det ved jeg ikke. Altid, altså, det er sådan helt derop, så når de laver en gigantisk ny udvidelse til det, jamen, så er det klart, det bliver også blevet af mine. Selvfølgelig, men det var jo ikke Elden Ring, jeg havde Shadow of the Earth Tree. Vi tager et helt andet størrelsespil. Okay. Lorelei and the Laser Eyes. Det er jeg meget glad for. Jeg har Steam wishlistet det. Jeg er så parat til det. Det skal du virkelig glæde dig til. Jeg glæder mig. Det er den her sådan labyrintiske historie i det her labyrintiske hus, som både er sådan eerie, og det prikker til både intellektet og også lidt til følelserne. Og det er virkelig, virkelig godt. Et puzzlespil af en gamle skole, som at spille et old school Resident Evil-spil uden combat. Det er sådan, det føles. Der var også nogen, der sagde, at sådan Myst og Riven, som handler om det der med at gå rundt, uden at føle dig, som om, at du helt hører til. Ja. At det føles, at noget af den der lidt uneasy følelse i maven. Du ved ikke rigtig, hvorfor du er der. Det er et utrygt sted, du er, og så er der en masse logiske puzzles, som kræver, at du så tænker ulogisk. Ja. Det har fået, der har været meget, synes jeg, i omtalen af det, at sige, det er sådan meget af matematik-puzzles. Og det er der også mange af dem, der er, men der er også mange af dem, der ikke er det. Jeg synes ikke, jeg vil ikke sige, at det er et matematik-puzzlespil. Men der er helt klart nogle af dem, men det er meget din evne til både, og der er både nogle matematiske problemer der at løse. Det er også din evne til at afsøge et rum for informationer og bruge de informationer på den rigtige måde. Det, der så godt kan være, som der altid er i sådan nogle puzzlespil, det er jo det der med, at du ikke altid ved, har jeg nok information til at løse den her, hvor du sådan bare bliver ved med at prøve at kaste dig ind imod gåden for at finde løsningen, og så finder du ud af sådan, om jeg havde i virkeligheden ikke helt... Jeg kommer også til at skulle bruge min bedre halvdel, Clara, fordi hun elsker puzzles. Ja. Altså som at vi spillede The Witness sammen. Hed det ikke The Witness? Jo, præcis. Jonathan Blows ting, ja. Præcis. Det spillede vi sammen, fordi hun er rigtig god til at se logiske sammenhænge. Sådan Sudoku champion også og sådan noget. Ikke? Så jeg vil rigtig gerne have hende med. Og noget, jeg synes, der var så dejligt, altså jeg anmeldte det for os. Og der skrev Annapurnas PR-bureau, de skrev, hey, vil du have sådan en Lorelei and the Laser Eyes notepad med? Og så fik jeg det vil jeg da gerne. Ja, klart. Den kan hjælpe dig med at løse nogle af gåderne. Så okay, fint, det vil jeg gerne. Så fik jeg sådan en lille A5 blok
med, hvor der var sådan alle mulige, der var klar til at kunne skrive telefonnummer i den, og den er også. Der er en sådan dedikeret labyrint. Men jeg kan faktisk godt, for der er også til en playthrough 2 og 3. Jeg vil gerne have den. Så jeg kan tage den med, når du skal... Ja, det vil jeg rigtig gerne. For det, der er sådan sjovt ved den, det er, at den shuffler nogen af kombinationerne i gåderne. Så der er nogle ting, der vil være... Der er nogle ting, der vil være anderledes. Uden, altså, gåderne er de samme, men løsningen kan være... Jeg glæder mig. Jeg vil også... Det måske også helt det tiltænkende, men jeg sidder og bliver sådan lidt hype på. Det vil jeg gerne spille. Ja, det er... Men jeg har Steam wishlistet det, efter jeg har læst din anmeldelse, så det ligger på listen. Det er fordi, det er sådan lidt uden for mit emnefelt. Eller sådan en interessefelt, så... Men jeg... Du ved, og det stor respekt for. Virkelig, og det har jo også fået enormt gode anmeldelser. Og en sidste ting med det, som netop den her blog, altså jeg viste den til Stine, min kone, hvor hun også var sådan, altså det ligner jo det er jo the work of a madman, du har her, ikke? For der står jo alle mulige vanvittige ting i det her, ikke? Med sådan gedehoved, lig, månecyklus i 1847, og altså sådan virkelig ting, som når man sådan bliver afskåret fra dem, og der er gået noget tid, og tænker, hvad fanden er der foregået oven i mit hoved? Men der står altså også, det er 93% critics recommend, 87 critics rating på Neuron and Laser Eyes. Så det er et vanvittigt godt puzzle, og både ud fra et narrativt og mekanisk synspunkt. Ja. Så okay. Ja. Svenske Simogo, lille bit hold, kun 2 faste, og så bruger de lidt forskellige, så også et skud ud til sådan en lille hold. Det var ikke dem, der lavede Sayonara Wild Hearts? Jo, det var det er dem, ja, okay. Som også er et spil værd, synes jeg. Så. Ja. Nummer 2 fra dig. Ja. The Rogue Prince of Persia. Vi bliver i Early Access. Endnu et Early Access-spil fra Evil Empire, som er størstedelen, langt over størstedelen af dem, der lavede Dead Cells. Ja. Det var sådan et de splittede. Nej, der var nogle få, der splindrede af. Ja. Men Evil Empire er også dem, der har lavet, der forblev altså sådan kustoder på spillet, og dem, der har lavet alle expansions efterfølgende. Ja. Det er iblandt jo den der Castlevania en, som nærmest fik bedre anmeldelser end hovedspillet. Så det er Dead Cells-studiet i bred forstand. Hvad de andre hedder Motion Twin, der også er krediteret for Dead Cells. Ikke? Ja, præcis. Ja. De har lavet et Prince of Persia-spil, og det Prince of Persia-spil er helt eminent allerede nu. Det er endnu et 2D side-scrolling action-platformspil, som bruger... Nu er det blevet lidt mere roguelite, men det er meget også et roguelike. Og det betyder, at der ikke er så meget meta-progression, og det du primært får med dig, når du kommer tilbage, det er din viden om, hvad der skal ske næste gang. Der er nogle gode idéer. Der er blandt andet nogle rigtig stærke fundamentale ting, som at den har den her sådan lidt rå håndtegnet artstyle, der virkelig er lækker at se på. Lidt Samurai Jack kom jeg til at tænke på. Rigtig meget sådan Cartoon Network. Samurai Jack, sådan Genndy Tartakovsky, eller hvad det hedder, ham, som har lavet lidt forskellige slags animerede sådan tv-shows igennem Primal årene. Er der også en. Ja, præcis. Også deraf. Virkelig en fed streg. Et af de fedeste og mest sådan hardgoing soundtracks, jeg tror, jeg nogensinde har hørt det spil. Altså, man skal virkelig boote op på YouTube, lytte til det, fordi det er bangers hele vejen rundt omkring, og det kører så hårdt hele tiden. Men med sådan nogle mellemøstlige indflydelser, som virkelig gør, at det skiller sig ud på en unik måde. Og så er der jo den her mindmap-funktion, som handler om, som også læner sig ind i roguelike-tingen, som er, at når prinsen dør, så bliver han jo sendt tilbage til oasen, hvorfra han jo godt er bevidst om, at han dør, og så bevæger sig videre derfra. Så det mindmappet handler om, hvad du lærer. Ikke så meget om, hvad du lærer om dine fjenders movement patterns, og hvilke bosser, der gør hvad, eller hvilke upgrades, der er gode, men hvilken slags information om hundernes invasion, han finder ud af. Okay, sådan mere narrativ. Ja, så for eksempel, hans bror er blevet kidnappet og sidder i en bestemt del af den lineære sti, måske lad os sige for sjov verden 3. Okay. Der sidder han nede i en, og ham møder du tilfældigvis på et run. Og så siger han, men for at kunne åbne det her bur, så skal du ind i katakomberne og få låst op for en lås, og derefter så skal du op i Tower of Oblivion, hvor du hiver i et håndtag. Det vil tage dig 4 runs at få gjort de her ting. Men du befrier så også din bror. Okay, så det er varig progression. Ja, det er varig progression. Okay. Det er en del af det, som er lidt meta, men er mere narrativ end noget andet.
Og det handler så også om, at på sigt, at, ved det er fordi, at, lad os sige for sjovt, du løber den samme, altså i Hades 2 for eksempel, som jo også er en rogue noget, der er det de samme verdener, du kommer til altid. Du ved, at verden 3 er altid den samme. Men i Prince of Persia, der kan det faktisk variere. Så der kan du vælge en af to. Det er ligesom i Dead Cells. Ja, præcis. Ja. En over eller en under for det meste. Og så kortlægger du din sti igennem, hvad der er på mindmappet, du kan progresse med. Der kom så en Tower of Flame update, som tilføjede en ekstra verden, og lidt meta-progression. Fordi det var også lige til den svære side til at starte med. Så bare muligheden for eksempel at få en ekstra healing elixir, fordi før havde du altid kun én. Ja, okay. Som er lige en lille men allerede nu, når soundtracket pumper, når du kigger på, hvor godt det er, og hvor lækker action-platforming, der er tale om her, så er det tydeligt, at det er Dead Cells DNA'et, der skinner igennem her. Og lige nu er det listen lige udkommer. Det udkommer i slutningen af marts, tror jeg. Det har fået en update, og det er altså et nital nu, vil jeg mene, i forhold til, hvor godt det kernemæssigt spiller. Så at se det gå herfra, bliver meget interessant. Så Rogue Prince of Persia, desværre jo i kvæg af sin Early Access status, er det kun på PC. Ja. Jeg har spillet det på min Steam Deck, selvfølgelig. Men man kunne forestille sig også, kvæg et Ubisoft-spil, at det kommer til det hele, når det kommer til det hele. Når det er full release. Med... Selvom at det er langt fra at have indholdet, der skal til for at være færdig, så tror jeg ikke, det er et spil, der hiver i Early Access. Igen, Ubisoft, det er Ubisofts første Early Access-spil. Ja. Jeg tror ikke, det kommer til at være så længe. Så der mangler en del. Ja. Men alt, igen, ligesom Hades, alt det vigtige er her fra start af. Fedt. Og det kan virkelig anbefales. Jeg kigger på dig. Det kan virkelig anbefales. Jeg kommer til at spille det her. Jeg tror, jeg kommer til at vente. Du må godt vente til det er færdigt. Og jeg vil også gerne spille det på... Jeg tror gerne, jeg vil spille det på en konsol. Men jeg kommer helt klart til at kaste mig over det. Men når det kommer, hvor har du noget i vente. Altså, medmindre de fucker det op. Ved det, der bandede jeg. Der lægger jeg den lige ind der. Ja. Det kan være, de efterlader den i. Jeg kan ikke huske, hvordan helt systemet fungerer. Lige meget hvad. Medmindre de falder på målstregen. Det er jo sket i Early Access, at det, ligesom, at det går galt, at nogle af opdateringerne, som tilføjer mere indhold, også kommer til at rode ved meta på en måde. Men lige nu, som det er nu, så er jeg meget svært ved at se, at det ikke er noget, vi kommer til at tale om. Hvis det kvalificerer sig til Game of the Year-samtaler i år, det ved jeg ikke. Det er også tight 6 måneder fra nu. Men så måske næste år, der kommer vi virkelig til at tale om det. I de rosende vendinger. Fedt. Jeg glæder mig til det. Ja. Din tur, Katie? Ja, jeg tror også, jeg har heller ikke haft... Der er nogle stykker her. Men jeg vil sige, nu skal vi også... Jeg vil gerne have et stort AAA-spil med. Og, jeg har også et som det sidste. På trods af sine fejl og mangler, så synes jeg Final Fantasy 7 Rebirth. Det var en af mine sidste 2, så den fjerner jeg lige her. Okay. Det er stadig... Jeg synes i forhold til... Jeg synes, der er flere kritikpunkter, man godt kan rette det svar. Jeg synes, der er sideindholdet kan godt blive hele den her idé med, at du kommer til en ny region, og værsgo, her er en ordentlig omgang sideindhold. Det føles sådan lidt samlebåndsagtigt. Ja. Jeg kan også godt se, at der i forhold til slutningen af historien, rent eksekveringsmæssigt, der kan godt være lidt der, og uden jeg vil komme særlig meget ind på det her spoilermæssige grunden. Og så synes jeg også, at spillet træder en lille smule i vandet hen mod midten, som vi også har været på. Så det er ikke, fordi jeg synes, der er klare kritikpunkter. Men når det så er sagt, så synes jeg, det er fortsætter det, som remake gjorde, hamrende flot, reimagining af det oprindelige spil. Jeg synes, skiftet til den her open world, eller open zone, hvad vi vil kalde det, er jo et open world. Jeg tror, de synes, de slipper okay godt fra det. Det synes jeg også. Og jeg synes, det giver mening i forhold til den rejse, som den sådan tematiske udvikling, der er i spillet, hvor det handler om den her kæmpe rejse, du er på. Ja. Det passer godt til open world. Spillet navler rejsen. Ja. Og det skal også være, altså jeg synes også, når du har sådan en rejse, så skal det også et eller andet sted blive mere åbent, så vil etterens struktur ikke fungere rigtigt. Og jeg synes, der er rigtig, rigtig mange ting fra det oprindelige spil, som er små sådan, som de tager fra de her små ting, for eksempel en lille by, som bare er et par skærme, og blæser det op til det her fuldt realiserede bysamfund. Bare den første by, Calm, er jo bare sådan 2 skærme i det oprindelige. Ja. Det er jo den her og den Calm, apropos, er seriøst
altså en ting er interaktion, det er med på, men det er seriøst en af de flotteste byer helt i spil, jeg tror jeg nogensinde har været i. Det er helt vildt, ikke? Virkelig flot, ja. Så det gør den virkelig godt, og den har... jeg synes også, den nailer sådan mange af de her sådan lidt bredere karakterinteraktioner og sådan forholdet mellem karaktererne. Så kan man så sige, writing er der nogle gange, den er sådan lidt... Jeg synes også sådan lidt for mange floskler, som, jeg ved det med far for at lyde sådan lidt, men det kan tendere til at være for japansk i nogle af sine... Men det er meget dialog. Og alting skal overdramatiseres. Der er meget lidt plads til det mere subtile forhold. Klar. Men hvis der er noget, man tror på, så er det jo så venskabet. Det der med, det er også det, når folk peger på JRPGs ret ofte, så er det der med The Party. Ja. Og det fungerer virkelig godt i Rebirth, og særligt fordi at mange af karaktererne får lidt mere at gøre. Altså Barrett for eksempel får noget lidt afgørende. Red får også lidt mere. Og jeg synes, der er nogle ting i storytellingen også kvæg af, hvor langt det er. Hvor luften går af ballonen for tidligt. Helt klart. Og der er nogle sådan overgange, som skurede helt vildt meget for mig. Særligt apropos den der by, man er i, Reds by. Nå ja, Cosmo Canyon. Hvor du skal en del af en slags manddomsprøve for ham, som styrer til at udforske den her ø inde i den her grotte, som så bliver vigtigt igen for noget materia, som i... Det er lidt forvirrende også. Ja, det snubler lidt, men når det så er sagt, når vi snakker Rebirth, snakker vi jo også om et øjeblik, det der gør spillet så unikt. Og jeg synes faktisk, det øjeblik blev håndteret ret fint. Så jeg har også rosende ord i brede træk. Essensen af et AAA-spil. Stort, bredt, og dermed også sårbart for ankepunkter. Fumler med nogle ting. Ja, præcis, men helt sikkert ambitiøst og giver en spilleglæde, som er værd at fejre, selvom det ikke hører til blandt seriens absolute højdepunkter. Præcis, jamen, det er meget enig. Har du din sidste? Dragon's Dogma 2. Ja. Jeg skal måske skynde mig at sige, at det her er meget kvæg, at årets sådan, selvfølgelig ufuldstændige natur, men også bare det der med, at jeg har ikke været wowet. Nej. Prince of Persia, mest af Prince of Persia, tror jeg. Men jeg synes, Dragon's Dogma er et 8-tal. Og jeg synes, at derved, at der også er masser af ting, jeg kan pege på, som spillet gør dårligt, decideret dårligt. Ja. Men der er en følelse af eventyr i Dragon's Dogma, som virkelig virker. Og der er en følelse af en verden, som nogle gange kommer i nærheden af at tilbyde den mere organiske følelse både af opdagelse, men også det at være på et backpacking-eventyr med dine venner, hvor at rejse er besværligt, men også givende, hvor hver kamp bliver en langt sejt træk for at komme hen til et lejrbål, hvor du kan få lov til at hvile dig efter en lang dag med besvær og med udfordring, og hvor nogle af de mere fantasy-agtige boss battle øjeblikke er storslåede og flotte og dynamiske, at det gør op for nogle af de mere sådan systematiske fejl og mangler. Som for eksempel det der med, at Capcom har forsøgt at bygge et dynamisk spil i en ikke-dynamisk verden. Klart. Hvor at det der med, at der skulle være naturlig tid, der går mellem, så man skal huske at lave sin quest over en vis periode, eller en questgiver siger til dig, kom tilbage i morgen, og du var sådan, hvorfor skal jeg komme tilbage i morgen? Det havde jeg med det der maskeradebal. Der er ikke bal i aften. Hvorfor er der ikke bal i aften? Mest også fordi, at det der med, at du kan ikke bare passere tid. Du skal sove, og du skal finde et sted at sove. Du går til en tavern og det er besværligt at sove, og det koster penge at sove. Så det er sådan en af de der ting, og der er rigtig meget det der med, der var en quest i den allerførste store by, hvor du skal følge efter en tigger, for så at opdage, at han ikke er tigger, men i princippet er en rigmand, som maskerer sig som tigger. Og der tror jeg, at der står bare, at han plejer at gå et mystisk sted hen om eftermiddagen. Men du kan ikke vente til om eftermiddagen. Kun vente til næste morgen. Ja, det er rigtigt. Du har kun morgen og aften. Ja, morgen og aften. Og det er jo så imellem de to vinduer. Det vil sige, du er nødt til at vente, sove til morgenen, stå ved siden af ham, til han går.
Og der er ikke noget rigtigt stealth-system. Det vil sige, der er ikke nogen detection. Jeg kunne gå lige op i røven på ham, det. mens han skifter tøj til sin rigemandsting. Jeg gik med ind i hans hus, i hans rigemandshus, og afslørede hans hemmelighed. Kom tilbage, så tog han sit tigger-outfit på, og endte foran det samme springvand, og questen progressede ikke. Og der er nogle andre eksempler med, at du skal mange gange op til den adelige del af borgen, og hvor du får at vide, at du skal opdage nogle hemmeligheder, og du kan bare gå ind. Fordi du skal bare tage rigtig tøj på. Ja. Men spillet har ikke rigtig noget tøjsystem. Der er den her enkelte kodet. Men du kan for eksempel, i dit eget tøj, kan du bare gå ned i fangekælderen og buste en fange ud. Der blev jeg opdaget, der. Jeg tror altså også, spillet har altså nogle... Nej, fordi ved du godt, hvordan det fungerer? Du kan bare tage handskerne på. Okay. Bare tage en del af dem på. Og du skal have en del på. Okay. Ja, præcis. Og du har stadig dine companions med, som ikke skifter tøj. Nej, men de kommer jo ikke med ned i... De kommer til, i hvert fald da jeg spillede det. De kom tilbage ned i fangehullet. Nå, okay, det gjorde de ikke med mig. Det virker også... Der er flere quests, som er bugget ud på mig og sådan noget. Det er en wobbly ting, som hele tiden er ved at bryde sammen under dens egen vægt. Jeg synes også, ligesom dig, og så synes jeg, hvis jeg kort skal komme med endnu et kritikpunkt, jeg er ikke helt færdig med det, men jeg er en 20-25 timer inde i det. Og jeg synes også sådan, altså måden mainquesten fortælles på er satme udynamisk. Det er ikke en medrivende narrativ, og hver gang jeg det ser ud som om det vil blive det, og så falder det totalt fra hinanden. Men jeg synes, hver gang jeg er inde i byer, så bliver jeg sådan så bliver jeg lidt træt, og så tager jeg ud på eventyr. Så er du ude i... Og så er jeg ude i vildnæsset, og der er det bare fedt. Ja. Og jeg hørte også, det var i en podcast, Michael Huber fra Easy Allies, der han var vild med det. Og han sagde også, det gav ham den bedste følelse, spillet har gjort af Fellowship of the Ring. Ja, det er så meget Fellowship of the Ring. Det der Ring. med, at som du selv siger, det er besværligt at komme et sted hen. Ja. Du er ude med dit ragtag af eventyr, og dine pawns og andre pawns, og det er sgu det der med at komme fra A til B. Det er besværligt, Det er besværligt. Og lige pludselig så kommer der noget på din vej, som bare gør, at det hele, det bliver pissebøvlet. Ikke fordi du har valgt en af en quest, men bare fordi der lige pludselig swooper en grif ned og afbryder hele festen. Ikke? Og så, jeg kan huske, der var en enkelt scene, hvor jeg var inde i den her kæmpe grotte, og vi blev overfaldet af goblins. Ja. Og vi taler med hinanden om, hvordan kampen går. Kom så, og der havde jeg så meget... Minds of Moria i Fellowship of the Ring, og altså der spiller det virkelig ikke, der kører det bare. Helt klart. Så jeg elsker, af de grunde, den har nogle fantastiske højdepunkter, og så har den en masse fnider også. Præcis. Så jeg håber, de stikker with it, at der er plads nok til en 3, og det er jo fedt. Det er jo solgt som varmt brød. Alle Capcom-spil går som varmt brød. Tredje for mig, jamen, den er svær, synes jeg. Og det, okay, hvad er boblerne? Ja, den ligger mellem Prince of Persia, The Lost Crown og Hellblade 2. Jeg tror, vi tager Hellblade 2. Ja. Den var også med i mit regi. Som vi også har snakket om for ikke så lang tid siden. Som jeg synes er et meget singulært spil i forhold til den vision, der er for det. Du gør én ting, og det er, synes jeg et eller andet sted er utrolig forfriskende. Det er dejligt, i et double, triple A. Altså det er jo... Helt sikkert. Det er et af de flotteste spil, der er lavet både fra et rent teknisk, men også sådan rent kunstnerisk synspunkt. Der er noget mellem himmel og jord, når du spiller Hellblade. Ja. Og det er virkelig... Musik og lyd og... Præcis. Det transporterer mig til den her mørke... vikingetids Island på sådan en ret fantastisk måde, og så synes jeg, det har nogle... Det har igen, som så mange af de spil, vi har snakket om, det har nogle klare svagheder. Der er nogle sektioner, der simpelthen dragger for meget. Men der er også nogle gange, hvor spillet finder magien i for eksempel de her store set pieces, hvor det bare er helt fantastisk. Ja. Altså, og virkelig rammer sådan et godt sådan, du ved, sådan det gode sådan PlayStation 3 æra set piece, men bare med moderne teknologi. Ikke? Og vi bliver også nødt til at sande det der med, at jeg synes, at der er rigtig mange, som er lynhurtige til at springe op og kritisere manglen på interaktivitet, og det forstår jeg alt sammen godt, men jeg synes bare, det er vigtigt det der med, at Hellblade er undtagelsen for spilbranchen generelt. Der bliver ikke lavet, der bliver ikke puttet så mange ressourcer i noget, der er så kortfattet og så lineært. Det vil sige, at det er åndssvagt, synes jeg, at rette kritik for, at der er noget, der mangler, når man egentlig bare bør glæde sig over den slags mangfoldighed, som den slags spil introducerer. Hvis der var kommet dyng af den slags, så kunne vi også tillade os, føler jeg, at skille det mere ad.
Ja. Men Hellblade er et unikum. Præcis. Og det, jeg tror, nu får vi se, hvordan det går. Noget tyder på, at det ikke går så godt. Nej. Men det er den slags, der bliver lavet sjældent, vil jeg sige. Det er også værd at værne om og fejre, synes jeg. Det synes jeg, ja, præcis. Så jeg kan sagtens forstå, at den er der. Ja. Skal vi lige tage en skuffelse hver også her på falderæbet? Lad os tage en skuffelse. Ja. Jamen for mig er det jo bare tydeligt, så lad os da bare lige den af. Suicide Squad, Kill the Justice League. Det har jeg jo holdt mig langt væk fra. Et spil, som gør alt forkert. Ja. Og det gør alt forkert på en rigtig flot måde. Og det er det, der er så forfærdeligt, fordi at du kan mærke det talent, som Rocksteady, selv uden Sefton Hill og nogle af de andre veteraner, som har forladt studiet i løbet af de seneste par år, at de er gode historiefortællere. De er gode til at lave spændende, flotte cutscenes med karakterer, der er mindeværdige. De er gode til at lave grafik, men de er ikke bare gode til at lave grafik, de er også gode til art design, og de er gode til at bygge verdener, og de er gode til at bygge elementer ind i de her verdener, som gør, at du er opmærksom. Problemet er bare, at alle de ting, de er gode til, bliver undermineret af det spil, de selv har bygget. Og der er flere problemer, end vi overhovedet har tid til her. Hvis du har 4 unikke karakterer, ikke? Hvorfor er det centrale gameplay loop så konstrueret omkring våben, som alle 4 kan bruge? Ja. Som fuldstændig underminerer individuelle forskelle og buildcrafting og strategi. Det giver ikke nogen mening. Hvorfor, når man har bygget et spil omkring at skyde med våben, er våbne så bare statsticks, der ikke har nogen recoil, eller feedback, eller aiming patterns? Det er der ikke noget af. Det er trist. Hvorfor er spillet konstrueret omkring bevægelse i det øverste luftlag over en by, når nu det handler om byen? Fordi du får aldrig et forhold til Metropolis, fordi du er altid over den. Den anden problematik er selvfølgelig, at hvis din karakters centrale kit kun kan udforskes ved, at du har rigeligt med luft over dig, så kan intet mission design foregå indenfor, fordi så vil du føle dig begrænset i forhold til, at du ikke kan bruge alle de værktøjer, du har til rådighed. Det vil sige, at alle missioner foregår udendørs på Metropolis' tagtoppe, og dermed er du aldrig engaged i det space, du er i. Ja. Hvorfor handler dit spil om at dræbe The Justice League, når man ikke har en eneste interessant boss fight, eller noget, der gør det unikt at kæmpe mod den her individuelle helt? Der er så mange spørgsmål. Og det hele er bare skuffelse. Hele tiden. Og det er virkelig ærgerligt. Og nu virker det som om, at det også er årets store økonomiske skuffelse. Ja, så de leverer det roadmap, de leverer. Og så er det det. Og bare lige sådan så, at til alle jer, der lytter med derude, jeg er ikke enig i, at det her er et eller andet sted at skide på Kevin Conroys minde. Heller ej mener jeg, at Batman er så hellig en karakter, at han ikke kan blive slået ihjel. Men jeg synes, at hvis man som Rocksteady har konstrueret måske en af de bedste spiltrilogier nogensinde, vil det nok blive husket som. Og man gør et stort nummer ud af, at det er den her karakter, den naturlige fortsættelse af hans skæbne, så fortjener han bedre, end han får her. Jeg vil ikke sige, hvad der sker med ham, men det er ikke rart, og det bliver ikke gjort på nogen god måde, og det er ikke narrativt tilfredsstillende på nogen måde, og det er slut. Det er fornærmende. Ja. For den her Batman Arkhams... Ja, det er også det, der er... Ja. Og der blev jeg decideret fornærmet. Ja. Fordi at Superman, ham har jeg jo kun lige mødt. Der er jo ikke nogen andre Rocksteady Superman-spil. Nej, men det andet står på skulderen. Og det er også sjovt, at man så sætter det... Ja. Det er vores Batman der. Ja. Jeg har tilbragt rigtig mange timer. Jeg har fulgt hans personlige... Og for at se ham blive til en altså, vi snakker om så komisk ondskabsfuld, altså i det, han bliver Brainiac, brainwashed, ikke? Ja. Dræber politifolk i cold blood, og når i øvrigt, spoilers, aldrig at vågne fra den her. Han når aldrig at indse, hvad det er, han har gjort, eller blive stillet til ansvar over for det, han er blevet. Han dør bare. I'm so sorry. Og det er pisseirriterende. Og derfor er det overskuffelse. Og det bliver jo ikke bedre i øvrigt, den der Joker. Nej, det sagde du også, det var helt skidt. Og det var bare forfærdeligt. Nå, Ketil, overskuffelse for dig? Jamen, det bliver lynhurtigt, for jeg har ikke, jeg tror, jeg har ikke styret, jeg har ikke røget ind i nogen, jeg har undgået de der helt centrale skuffelser. En lille skuffelse var Rise of the Ronin. Altså, jeg gav det 7, og jeg synes, det
Det er et udmærket actionspil. Det kunne have været mere. Det kunne have været mere, og de fik ikke nok ud af den åbne verden. Men det er en lille bit skuffelse. Og i forhold til Suicide Squad, som den her mastodont af en togulykke, så er det jo sådan set bare, jeg synes, det var lidt under niveau for Team Ninja. Men, så vil jeg rette et andet spørgsmål, så er helt på faldrebet. Har du identificeret et spil til resten af 2024, som du er bange for vil skuffe dig? Ja, som jeg er bange for vil skuffe mig, fordi så er sådan noget som Concord, tror jeg, bliver et flop. Men, det ved jeg, men jeg har ikke nogen forventninger. Men det kommer ikke til at skuffe mig. Nej. Hvis det er et spil, der er bange for... Altså et spil, som jeg sådan... Jeg har 2 store rollespil i år, som jeg er meget sådan, hvor jeg tænker, de kan sgu gå begge veje, og det er Avowed og Veilguard, Dragon Age Veilguard. Og det, begge er en god bud. Jeg kunne godt forestille mig, at et af dem bliver ikke elendigt eller noget. Nej, jeg er bange for Avowed. Jeg er lidt bange for det. Men Avowed kunne godt blive sådan et... Altså midt 70'erne Metacritic. Og så er jeg klar til at... Men altså, så vil jeg sige, hvis der er et af de spil, der sådan flopper lidt på den måde, så kan det også godt være, at jeg tager en bue udenom, for der er godt nok nogle lange spil på billedet. Jeg er ikke nervøs for det på den måde, men jeg synes, det er meget bekymrende, at de ikke har ville vise mig sammenhængende gameplay fra Indiana Jones and the Great Circle. Ja, det synes jeg også, det er rigtigt. Det synes jeg, det skulle jeg have set nu. Ja. Jeg har fået 2 medleyer på et minut af forskellige sektioner strunget sammen. Men jeg vil sige, jeg har nok tiltro til Machine Games til, at de... Men, jeg har den der med, og det er jo bare det der med Black Myth Wukong. Alle previews, der er kommet ud, siger, at det er mega fænomenalt. Ja, men det er så uprøvet studie, så det skal jeg se, før jeg tror det. Jeg læste et preview, det var Eurogamer, der havde et preview, hvor de har spillet på timer, hvor de siger sådan, okay, bosskampene, glimrende, selve sådan art direction, miljøerne, glimrende. Ja. Det, der sker mellem bosskampene, ikke så glimrende. Altså, det var meget sådan, det er meget, man skal ikke tro, at det er en Souls-like med, at det er sådan noget interconnected level design. Det er meget sådan lineært, du løber frem, der er små afstikker, der er lidt mobs, du tager dig af. Og det er sådan lidt med, og så kommer det her. Men det er også, det er en stor måske. Ja. Så, næste gang, det Game Action Spilstrøm, der er det lidt anderledes, fordi at, der er jeg ikke med. Nej. Der sætter du dig ned. Ja. Og hvem er det, du taler med? Jeg taler med Niels Bøtcher fra Floppy Club, den ene af de 2 stiftere derfra, hvor vi snakker om Rytmus, det spil, de har lavet. Vi snakker lidt om deres kommende spil, og så snakker vi bare sådan generelt rigtig meget om musikspil og musik i spil. Meget spændende. Så det og Rytmus jo vandt jo Apples App of the Year i game-kategorien. Præcis. En ret stor ære, fordi det er på global plan. Lige præcis. Så der er alt god grund til at lytte med om et par uger. Og efter det, så er vi tilbage fra sommerferie. Ja. Det kan godt være, at vi stadig har drukket fadøl, men vi er i hvert fald tilbage. Der hedder den august, og der begynder vi virkelig at ånde i nakken på nogle af de her store lanceringer, blandt andet Black Myth Wukong og Star Wars Outlaws. Lige præcis. På genlyt. Ja. Hej.